Hej, jeg hedder Andreas Kongsgaard. Jeg er 18 år gammel og går til daglig på Hus Gymnasie. Til sommer bliver jeg student efter et 3-årigt fysik og matematik på A-niveau. Gennem min studieretning har jeg opnået en speciel interesse for naturvidenskab, og dette har blandt andet dannet grundlag for mit spændende projekt. Jeg er en meget ambitiøs person af natur og går aldrig på kompromis med mine interesser. Men det er studieorienteret eller på fritidsbasis, så knokler jeg til at nå mit mål. Tidligere har jeg blandt andet spillet håndbold på eliteplan, men de sidste 2 år har jeg dedikeret mest muligt af min fritid til at genoptræne for forhåbentlig at gøre comeback. Næste år har jeg afsat til personlig udvikling gennem arbejde og rejser. Herefter er min ambition at starte på en ingeniørstudie. Mit projekt det omhandler optimering af vindmøller. Ideen hertil den opstod i forbindelse med mit studieretningsprojekt, hvor jeg fik muligheden for at arbejde med vindmøller. Jeg har altid interesseret mig meget for vedvarende energikilder, grundet store fokus på den globale opvarmning. Og gennem arbejdet med mit projekt har denne interesse fået endnu et boost, og jeg har derfor brugt næsten al min tid de sidste par uger på at forbedre mit projekt. Specielt ideen om inkrementelle innovation af vindmøller har grebet mig. Jeg håber, jeg har fanget din opmærksomhed, og har du yderligere spørgsmål, så er jeg altid god for en snak.